Inferno BCT Smokes. Tre mands take af bananen. Ind til der. Pinder granaten op til toppen af tunnelen. Like this, lige hvor der er hvidt. Kast. Første bedste spawn, Molo. Anden spawn, Molo. Så ligger der Molo stort set over det hele, også i hjørnet der. Man er safe derinde. Og det kan man jo følge op med. Double nade på muren hernede. Det er wood. Man kan også, der er lige en lille stribe imellem, hvor man kan stå, så den kan man jo lige følge op med sådan en der. Eller bare lige være loop den over sådan der. Hvis de nu slukker molotoffen ned i bunden, så aimer man lige en myt til venstre for den pæle der. Kaster. Så får han sådan en der. Så er der guaranteed kill. Popflashene til at peak bananen ind til muren her. Flash over sådan her. Har man en til at stå tæt, så er flashen heroppe fra og der. Ja. Herindefra, sigt på nummer 3 af dem der. Kan man også gå lidt mere ud. Heromfra, jeg ved sgu ikke, jeg har lidt blandet succes, men jeg plejer sig ikke lige der. Bum. Jo, så har vi smoke i top af bananen, som for eksempel en A-spiller kan gøre. Granatpinden lige op i den der. Bum. Og som retake, der. Og jump. Så er der smoket halvmur, og så er der smoket CT-spawn.